Ja, vi er så kommet til Kiks show. Ja, det er fordi, at vi er ved at interviewe ham, der spiser allerflest kiks i hele Danmark. Det er vildt. Altså, det er helt vildt. Men vi er i Sverige. Ja, vi er i Sverige for at interviewe ham, fordi lige nu så bor han i Sverige. Det er... Jeg er Sverige. Ja, du er i Sverige. Nej, du er ikke svensker. Du er dansker. Okay, så er dansker. Ja, du er dansker. Okay. Og nu skal vi så se ham, han spise hans sidste. Han siger, at han vil ikke spise flere kiks end den der. Lige den der. Så spiser han ikke flere kiks end den der. Ja, that's correct. Ja, så begynder vi. Hey! Fast man! Vi vil have en kiksedans! Vi vil have en kiksedans! Vi vil have en kiksedans! Og det tror jeg, det er nok, tror jeg nu. Det er nok. Okay. Hvordan var det at spise? Han spiser med! Det er kiksedans! Det er kiksedans! Det er kiksedans! Okay, nu sætter vi os ned. Hvordan var det at spise den sidste kiks? Men jeg er ikke færdig. Hey. Det er kiksedans! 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 Nu er det kiksedans! Det vil vi ikke! Sæt dig ned igen. Hvordan var det at spise kiksen? Det var dejligt. Og de smager, som de skal smage. Og, Jeg ryster helt, fordi jeg er helt så bange. Nå, men ses kiksemand. Nej. Det er fordi, at jeg synes, det smager rigtig godt. Og det vil den altid gøre.